Man bare slår i top. Men jeg ser ham der en rockluster stadig, eller hvad? To omgange tilbage fra den slås, vi har den her. Lasse Kassure, Peter Nielsen fra Silkeborg og F. Himmerland. Flot udbrud, og vi har så en Herningmand på vej op. Han kommer lige ned i svinget, vi kan se ham dernede. Frederik Støjner Nielsen. Spørgsmålet er jo, om han kommer op, og vi har en flytte lige bag ved ham, så der bliver kørt rigtig stærkt. Det er ham, der ikke kan løbe på den. Kommer jo i Frederik! Jimmy Hansen, de er jo rigtig tidlighed på. Det er flot. Se Andreas. Det er Vejle, der er gået op nu. Der kommer de grønne, men jeg skal ikke med det fra 34 sekunder fra udrøderne ned til udrøderne. Her kommer altså virkelig gang her, og det kørt rigtig